fuck vil du have? 4 store McBacon-menuer. Okay, 4.000 kroner. Det var fandme da dyrt. Er du godt klar over, at det er den gyldne måge? Det er totalt luksus. Jeg gider sgu da ikke betale så meget. Så giv mig dit ur, din ring og 100 kroner eller noget. Hold! Hvad fuck skulle det være? En milkshake. 80 kroner, tak. Det var da godt nok dyrt. Man skal jo ligesom betale drikkepenge, når man køber noget drik. Jeg skal bare have en Big Mac med dobbelt bøf. Den bliver dyr. Dobbelt bøf vil sige dobbelt pris. Og så skal du også lige plus pant og moms og skridt og... Nå, hvordan gik din første dag på arbejde så? Jeg fik ros af chefen. Jeg skaffede mega mange kunder til drive-in, og jeg behøvede sikkert komme i morgen. Luksus! Kan jeg hjælpe med noget? Nej tak, jeg kigger bare. Køb den fucking nu bare! Hvordan ser den her ud? Fuck, du er grim! Ej, gud! Du har da ret! Der er ikke noget tøj herinde, du kan passe. Du skal nok gå i den der XXL-butik. Hej, kan jeg få den her byttet? Er den for lille, eller hvad? Nej, den er faktisk for stor. Vi har den desværre ikke større. Du skal nok gå i den anden butik. Hvad så med den her? Du er stadigvæk fucking grim! Hvor er du bare ærlig! Tro mig, jeg kan være meget mere end bare ærlig. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Hør, kan jeg ikke bare få lov til at bytte den her med noget andet? Vil du bytte den der med noget af vores tøj? Ja. Er du dum eller hvad? Det her, det er Runescape. Nej, det her det er en butik, hvor jeres motto er. Kan du ikke lide tøjet, så bytte det med noget andet tøj. Du kan også bytte det med noget helt andet. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Nå, hvordan gik det så på arbejdet i dag? Det gik fint nok. Jeg blev fyret. Men jeg har allerede fået job i XXL-butikken. Oh, hej!